det sidste dag i skolen, inden jeg skal på havet i 3 dage. Så jeg skal ind og sige farvel til mine venner, og jeg skal sige farvel til min klasse. Nu er det sådan, at Magnus vil gerne fortælle lidt omkring, hvordan det er at skal ud at fiske sammen med sin far. Ja. Og når du så har fået fortalt lidt, så kan det være, at der er nogen af jer, der har spørgsmål. Nu skal jeg på havet her i 3 dage, og så er det sådan noget med, at jeg skal stå og rense fisk, og jeg skal gå hen og trække i garnet, når det er, og løse knuder op i garnet, når det er. Emil? Jeg skal jo sove derude. Ja. Jeg skal være derude i 3 dage og 3 nætter. Hvad fisker I med? Altså, vi fisker med garn. Med sådan nogle store net, som vi bare sænker ud i vandet. Kri? Har I vand med? Jamen, vi har mad og alt sådan noget, vi køber fra land. Og så har vi faktisk også en kok derude. Det er fordi, når I skal ud på vandet, er det sådan, at I skal sove, sover I så ud på havet, eller søger I efter land? Nej, men altså, nu har vi nogle køjer ude på båden, som der vi sover i og sådan noget. Jeg synes, at det var nogle rigtig, rigtig seje og gode spørgsmål. Det, der er mest skræmmende, det er nok at skulle undvære mine venner i 3 dage. Det er så sørgeligt. Hvad hvis det er, bare skal se film og hygge os uden dig? Ellers jeg ser da bare film og hygge mig ude på havet. Hvad hvis vi får lov til at få alt det slik, vi overhovedet vil? Hvad hvis vi får en hyggedag, hvor vi altså, har min bedstefar, han tager altid slik på havet. Men nu vil vi fiske i forhold til sommerland. Ja, så lader jeg bare få sommerland ud på dækket. Hvis nu de kommer til at lave noget, så kommer jeg bare til at lave noget federe. Farvel, husk. Ja, vi ses. Hvad tror du, vi har overpakket? Altså, jeg synes nok, jeg tror nok, du kunne have været til Roskilde Festival i en uge med det her oppakning. Og det er jo kun 3 dage, kan man sige. Toilettaske, ikke også? Ja. Med creme og tandbørste og alt det der. Så husk, jeg børste de tænder derude, ikke også? Jeg begynder at kunne mærke, at det er sådan lidt skræmmende. Så tænker jeg også lidt, at hvis nu at man skal være fisker, når det er, at man bliver stor, kan man jo sådan set vende sig til det, og at man ikke er sammen med andre nemme, som der også er ombord på båden. Så ruller bussen, Magnus, til Hirtshals. Jamen, så må vi have pakke i, Magnus. Ja. Ikke også? Kan du løfte den? Det kan være, Bebber, han kan tage den der. Kan du nu have det godt, skat? Ja. Og jeg kan næsten ikke give dig en krammer ved den kasket. Åh, det bliver så fedt. Mm. Fiskereventyr. Ikke også? Så ses vi snart igen. Så ringer du bare hjem. Det er fint. Vi skal lige høre, hvad I fanger jo. Vi ses. Ja, vi gør så. Ha' en rigtig god tur. Jeg glæder mig til at høre om det hele. Jeg tror lidt, at min mor kommer til at savne mig. Men hun stod inde på kajen der, så bare... Men shit. Han er da ikke stor nok til at få arbejde nu, altså. Ej, shit, hvad er det en dårlig beslutning, det her. Jeg bliver faktisk sådan lidt underlig indeni. Sådan lidt ked af det på en måde, fordi jeg ikke rigtig kan forstå, at jeg skal være væk fra mine venner i 3 dage. Det synes jeg, det er lidt underligt.